dag vil jeg vise dig, hvordan du kan give dit barn flaske med den metode, der hedder Paced Bottle Feeding, eller på dansk, tilpasset flaskegivning. Det, der er godt ved tilpasset flaskegivning, det er, at du lærer dit barn selv at styre måltidet. Det vil sige, at barnet får en bedre fornemmelse af, hvornår det er mæt, og det er barnet selv, der siger til og fra, når det har lyst til mere eller ikke mere mad. Ved Paced Bottle Feeding, der sidder du op med dit barn. Det vil sige, at dit barn sidder på dit skød. Du har din hånd godt rundt om barnets krop, så du støtter barnet rigtig godt. Og så, når du skal i gang med det, så tager du flasketuppen her, placerer den på barnets underlæbe, og så hvis barnet åbner munden, så må du gerne tage flasken i munden. Hvis barnet ikke åbner, så må du ikke. Så når barnet åbner, så tager du flasken ind i munden. Så starter du faktisk med at have bunden af flasken nedad, så at der ikke kommer mælk ind i barnets mund. Og det er noget, du gør, fordi det kan være en måde at tilpasse flaskegivningen til den måde, barnet er vant til at spise på bryst på, hvis barnet er vant til at spise på bryst. Men det vil sige, der går der lige lidt tid, før nedløbsrefleksen bliver aktiveret på brystet, mens barnet sutter. Så det imiterer du her. Så hvis du stadigvæk gerne vil amme, så kan det være en rigtig god måde at starte med at gøre sådan her, når du giver flaske. Efter lidt tid, måske 30 sekunder, måske et minut, så tager du flasken op, så mælken ligger horisontalt, og kun horisontalt. Og det gør du, fordi så kan barnet bedre selv sutte mælken ud. Du gør det ikke sådan her, fordi så er det dig, der styrer måltidet. På den her måde er det barnet selv, der styrer. Og du behøver ikke være bekymret for, at barnet får luft i maven, fordi når barnet sidder op sådan her, så vil den luft, der eventuelt kommer, den vil komme ud af munden. Ja. Når barnet så har suttet lidt, så de fleste børn tager nogle pauser undervejs. Når du kan mærke, at barnet tager en pause, så holder du også en pause ved at stadig have flasketutten i munden, men at tippe flasken ned, så der ikke kommer mælk til barnets mund. Når barnet så begynder at sutte igen, tager du flasken op igen, så den ligger horisontalt. Sådan fortsætter du indtil barnet giver tegn til, at det ikke vil have mere. Når barnet er færdig med måltidet, tager du flasken ud og bøvser barnet af. Og det kan du passende også gøre, hvor du sidder sådan her og lige ryster lidt med dit lov. Du kan også gøre det som alternativ, at du bruger det, der hedder elevated sideline, eller eleveret sideliggende flaskegivning. Og der har du dine ben op sådan her, skråt. Så barnets hoved ligger lidt højt. Og jeg skal lidt fat i flasken her. Sådan der. Her, der vil du så sætte din ene hånd om på barnets skulder her, så hånden kommer hen i barnets midtlinje. Og det at barnet får hænderne ind til midtlinjen, det giver barnet en dejlig ro. Her, der vil du så tage flasken ind i munden på samme måde. Men der vil du så, når du tipper flasken, så vil du tippe ned her. Og ikke den her vej ned mod barnet. Ja. Jeg håber, du kan bruge den her video. Og hvis du har lyst, så kan du følge mig. Jeg hedder Ammeergo. Det kan du følge mig på Instagram, på ammeergo.dk eller på Facebook.